Sådan. Okay. Hvad hedder du? Jeg hedder Li. Hvor kommer du fra i Kina? Fra Beijing. Fra Beijing? Ja. Vi skal rejse til Kina. Har du noget, som kineser ville være rigtig glade for, hvis vi tog med til dem fra Danmark? Altså, hvad kunne du forestille dig? Det er meget forskelligt. De kommer ind på, hvilke folk du gør. Ja. For eksempel ældre mennesker, eller unge mennesker, eller sådan noget. Hvad tager du med til din familie derovre? Jeg tager nogle, for eksempel de specielle varer fra Danmark. Ja. For eksempel mærkevarer. Ja. Altså tøj eller hvad? Sko. Sko? Ja. Inko. Eko. Eko-sko? Ja, okay. Sko. Ja. Til min familie, søskende, sådan noget. Ja. Og så... Tager du mad med os? Nej, det kan man ikke tage med. Nå, det kan man ikke tage. Ja, nej. Det kan man ikke tage med. Måske en lille smule gave, for eksempel en lille havfru. Ja. Det er sådan noget. Ja. Det er kende, så mange kende lille havfru. Ja, den er også derovre nu. Ja. Ja. Hvad hvis vi skulle have et eller andet med, som er vigtigt i forhold til, altså hvis vi skulle tage 5 vigtige ting med, altså, som rejsende selv til Kina? Havde du nogen forslag til, hvad det kunne være? Men... Jeg tror, der ikke er nogen vigtigste. Det er ikke bare ligesom at normalt komme til andre land. Okay. Bare tage, ja. Det skal bero. Sådan. Så man skal ikke have en så stor... hat med for solen eller noget. Nej, det behøver jeg ikke. Nej. Fordi danske, de elsker solen i Kina meget. Ja, okay. Det behøver jeg ikke. Fordi kineser om sommer, det er solen, det bare, vi tager paply. Okay. Det er sådan noget. Okay. Hvad hvad skulle man se? Hvad vil du anbefale, vi skulle se i Beijing? I Beijing? Ja. Der er så mange. Ja. Kan man se for eksempel stor... Har du et særligt yndlingssted? Ja, for eksempel stor mur. Ja. Stor mur. Ja. Det ligger i Beijing. Okay. Det er lidt til nord i Beijing centrum. Lidt til nord, cirka en time bus. Okay. Det er sådan. Og så en forbudsby. Det er også en ligger i centrum. Okay. Der er så mange, det kan se. Ja. Og så en kassen sidder samme pakke. Ja. I hører jo an. Okay. Hvad så med livret? Har du en livret, som du ville sige, at det var et must, vi skulle smage? For eksempel Beijing-an. Beijing-an? Ja. Okay. Det er meget specielt. Det er specielt? Er det meget med krydderier eller hvad? Nej. For eksempel det lavet af Beijing-an, det er lidt specielt lavet måde. Og så nogle pandekager, tynde pandekager. Ja. Det man anskæver. Okay. Ruller sammen. Ja. Spiser. Okay. Det er sådan. Ja. Og så Beijing Oba. Oba? Ja. Hvad er det? Det er sådan nogle, hvad kalder på? Det kalder på danske Beijing Oba. Okay. Det for eksempel ligesom sådan nogle mærsker. Kan du se det? Ja. Sammen med den her mærke. Okay. Det er lavet Beijing Oba. Det er sådan nogle make-up. No. Tag den på. Okay. Det er forskellige. Ja. Okay. Det er meget, meget, meget gammeldags, traditionelt. Ja. Det. Okay. Ja. Men tusind tak for det. Velbekomme. Det var rigtig fint, at du ville være med. Velbekomme. Okay. Vi har dog ikke finde ud af, om hun vil hjælpe os med, om hun vil hjælpe med noget sprogligt. Jeg ved ikke, hvad svensk skal trykke på. Ja, det er fordi, der er en fra vores gruppe, som hun kan ikke tåle. Jeg trykker.